Bloody mad Kiwis! Så fra morgenen af, så gik det bare skide dårligt, du ved, og jeg var bare lige ved at bryde sammen der på morgenstunden, der fandt ud af, at jeg slet ikke kunne få nogen varer, og så gik det sådan nogenlunde til frokost. Jeg havde sådan fået kogt alle cremer, jeg skulle bruge, og så efter frokost, så gav jeg den en skal, og så har jeg sådan fået lavet min marcipanfigur, som jeg skal aflevere i morgen kl. 12, og mine pitifure, de står næsten også klar med alle cremer og sådan forberedelsen til dem, så der skal kun pynt på. I dag har jeg lavet to discipliner. Den første var 4 timer, og det var en dagfrisyr, som vi skulle klippe og farve og så fynse op. Og så sætte den, style den. Og det gik sådan okay. Min farve blev ikke helt, som jeg ville have den, men det gjorde heldigvis ikke så meget. Så skulle vi farve løs hårdel, som vi så skulle bruge til den næste disciplin, som hedder en by night, som vi har lavet derinde nu. Og den havde vi 1,5 time til, og det gik godt. Så nu håber jeg på, at det giver gode resultater. Men der er et par stykker, som er nogle hårde konkurrenter, synes jeg. Men jeg satser på, at min får en rimelig god placering. Så det er det, jeg går rundt og kigger efter, når jeg lige tager en snuser. Men det gør meget, at du har sådan en uge stående, og den står lige i 4 sekunder. Der kan du bare se, hvor lang tid der er tilbage. Og dem der, de første 2 timer, det er jo gået sådan sidste time, der farer du bare rundt, fordi du så bare kigger på den klokke alt for meget. Godt nok, så man ikke kigger på, men det gør man lidt så nemt. Vi kan selvfølgelig se, at der er nogen, der er klar nogle ting, og det husker de lige, at det er glemt firmen. Så ser vi nogle andre ting, men vi ved jo ikke, hvad dommeren de har skrevet ned. Det kan også være, at de har en frygtelig masse på os, som vi bare ikke selv har lagt mærke til. Når folk, publikum kommer og spørger, nu glemte du at gøre det, og det er vist egentlig også rigtigt nok. Ja. Så derfor så er der meget, måske noget, vi har glemt, som vi ikke selv lige er klar over, men som dommeren helt sikkert har fået noteret ned. Vi ved overhovedet ikke noget om, hvordan vi ligger i forhold til de andre lande. Før til aller sidst, så får vi så først at vide. Så det er det eneste, vi kan håbe på, at vi ligger godt, men vi ved det ikke selv. Det vi håber og tror på at få ud af, det er en god reklame for erhvervsuddannelserne. At flere fag får øjnene op for, at verdensmesterskaber er med en del af globaliseringen. Det er med til at drage ny viden hjem til Danmark, så vi kan øge vores produktivitet i Danmark og få nogle bedre, få en langt bedre arbejdskraft og langt bedre uddannelser end det, vi har i dag. Det, jeg drømmer om, er selvfølgelig, at vi får udviklet DK-skills, så det svarer til Norge, Sverige, Finland, og at vi kan præstere nogle gode resultater. Ja, ambitionen er, at vi kommer op og har 20 fag med til verdensmesterskabet om 4 år. Jeg håber, at andre fag finder for øjnene op for verdensmesterskabet og melder sig ind i DK Skills. Det er ikke kun formanden for DK Skills, der håber på deltagelse fra flere fagforbund. Også Sverige og Finland ser store muligheder i et bedre repræsenteret Danmark. Ja, vi tycker, at det er jättebra, om Danmark kommer med flere yrken. Vi står ved Blygnadsplåtslageri her, og det er et yrke, som vi tillsammans med Finland har arbetat for at få ind i World Skills. Og då vil vi gärna att Danmark är med här. Det skulle stärka liksom det nordiska deltagandet. Min dag det har varit sån en okej dag. Det har inte varit en kanon dag, men alltså heller ikke en mega skit dag. Det er sådan okay. Så det har været sådan lidt. Altså man har en følelse af, at man godt kunne have gjort det bedre, for man ved, at man er bedre, når man træner. Men det er lidt noget andet, når man til konkurrence, det går. Det er lidt hårdt. Nå, min dag den startede sådan set okay, men så skete der lige lidt med kabinerne. Der er lige inden frokost, hvor jeg skulle have malet min forklap og den ene skærm. Og så gør jeg klar til at male den, og så bliver jeg hævet ud, fordi der er en anden, der skulle ind og sprøjte også, men han skulle give noget non-sanding først, som skulle dampe af i 20 minutter, eller til 20 minutter og en halv time, før han må give farve på, og jeg var klar til farve. Så blev klokken 12, hvor jeg skulle have pause, og så blev jeg nødt til at gå til pause. Og skulle jeg vente yderligere en time, og jeg regnede med, at jeg lige kunne nå at male den inden pausen, så den kunne stå og tørre inden pausen, eller i pausen, ikke? Og det pisse mig lidt af, sådan set. Jeg har været altså ikke lidt problemer, men ikke sådan store.
dumme nogen, som har ødelagt det hele, men der har været nogle små nogen indimellem. Jamen altså, jeg lærer ligesom, hvor min, altså hvor, først og fremmest, hvor mine grænser ligger, og altså, hvordan jeg egentlig, når man tænker på, at jeg er dansk mester, hvordan jeg egentlig ligger i forhold til andre ude for verden. Så det er meget sjovt at se. Jeg har lært, at man kan gøre ting på andre måder. Ikke fordi de er rigtige, men altså man er gået sådan lige stille og roligt og gået og lurer de andre af. Og så tænker jeg, okay, jeg gør det på min egen måde, for det er sådan har jeg fået at vide, at jeg skal gøre. Men altså sådan, når man har set resultatet efter, så har man set, om det er blevet godt nok fra deres side af, og hvordan det min eget er blevet. Og så kan man sige, hvis det er sådan nogenlunde det samme, så måske deres måde, den er nemmere end den, jeg har brugt. Det har været sjovt, men det har været sådan lidt. Altså, nu har man gået og ventet et halvt år på at komme herop, og så når man kommer herop og er i gang, så er det ligesom, man har sådan lidt, når man skal i gang om morgenen, åh nej, nu ikke igen. Men det er helt sikkert, når om en måned eller sådan noget, så når man tænker tilbage, så vil man sgu egentlig godt igen. Det er helt sikkert. Det er kanon. Nej, jeg synes, det jeg er overrasket over, hvor stort det er, og det er fedt. Det er en oplevelse, man skal prøve, hvis man får muligheden. Det er ikke kun de danske deltagere, der får sig en kæmpe oplevelse ved WorldSkills. Konkurrencen følges også på tætteste hold af lærlinge og mestre, dommere, pressen, de deltagende fagforbund og selvfølgelig venner og familie. Vi blev faktisk inviteret ud at spise. Vi vidste godt, der var nogen her. Sponsorer og teknisk skole osv. osv. For at med autolakeren for Lars i den her weekend her, men vi var faktisk lidt forbavset over, at vi var 21 til spisen, kun koncentreret om Lars, og det var rapporter, sponsorer, og teknisk skole, og ja. Mestre, og så også som familie, og hans leverandører, kollegaer, og jamen, det var virkelig stort, og det var rigtig, rigtig hyggeligt, og det vi blev faktisk glade, fordi jamen, de er oppe for at støtte op omkring vores søn, fordi de kan se noget talent i ham, ikke? Og det er stort, det er meget, meget stort. Ja. Det er sådan en glædesrus, der kommer, fordi at jeg har været lidt nede for efter dag 2, så nu er jeg glad for at være færdig. Så det er dejligt. I aften skal jeg have alt andet end fisk, og så skal jeg have øl. Så masser af øl. Jeg er smadret. Fuldstændig ødelagt.